Hey, så er vi tilbage igen med vores anden videodagbog. Vi er, så vi kan se, kommet udendørs. Vi er nu på toppen af alting. Vi har lagt en lille gave til, til vores gode ven Paolo. Det er en lille kage. Det er en lille kage. Det er bogstaveligt talt ikke en kage. Ikke en kage. Med en lille smuk bid taget af. Prøv at se, hvis I lige går med mig herhen, så kan I se det. Vent der. Paolo har tilsyneladende ikke set sin gave endnu, så vi vil gøre ham opmærksom på det nu. Okay. Det var jo også hans sko, der stod derude. Okay, skal vi gå og gemme os? Ja, vi gemmer os. Jeg gemmer mig hernede, du banker og løber så derned. Hvor gemmer du? Vi gemmer os hernede. Han løber derned og gemmer sig ned i den. Vi gemmer os bare hernede. Jeg skal jo filme det. Åh, jeg tror, vi blev bunket der. Hvad sker der? Jeg tror, han kom. Orgasme! Nej! Det er ham! Det er Paolo. Vi prøver langsomt at snige os nærmere ind på ham. Stille og roligt. Stille og roligt. Jeg tror, han ser vores kage. Han har ikke set vores kage endnu. Hvis vi gemmer os bag dig, Claus, så kan han ikke se noget. Det er rigtigt. Gem jer bag mig. Vent lidt. Ej. I er underdreng. Har du set, vi har lagt en kage til dig. Ja, jeg ved det. Ved du, hvad vi har gjort? Vi har taget en af de der sofaer derovre fra og sat ind i min stue. Det er overfra og sat deroppe også. Hvis der kommer nogen og kamperer heroppe ud på den der, så er det bare os. Fordi der står telt. Måske. Det er en god video. Ja. Kører det stadig? Ja, det kører stadig. Det var en overraskelse. Se, han tager et billede af den. Vi skal lige se t-shirtsen. Ja. Hvordan fanden, hvorfor er I op så tidligt?